budget og ikke flere ansatte end på andre plejehjem. Kan du sove godt, Vigga? Det kunne jeg godt tænke mig at spørge. Tyr, hvor pokker får du penge fra? Men det er jo fordi, vi prioriterer nogle andre ting. Ja, det må det være. Altså et kontor og computer og at have mennesker siddende bag computerskærmen. Altså de mennesker, der sidder der og laver papirarbejde, de er jo ikke med i det reelle arbejde. Man lige vil kvæles i papirer, fordi alt skal dokumenteres. Og det synes jeg fylder utrolig meget. Det er meget, meget omfattende, og det er hos hver enkelt. Man kan jo for eksempel også skulle skrive, hvor lang tid har du været sammen med dem. Altså ansigt til ansigt-tid, A til A-tid, som det for eksempel hedder. Det springer vi over. At alle den der minuttyranni, det bruger vi ikke her. Vi får jo tilsyn, hvor de kommer og holder øje med, om vi har de handleplaner. Ja, det er også derfor, vi har dem. Det er fordi, hvis vi har dem, så får vi fred til at passe det gamle. Ja, vi har ansat en meget, meget dygtig teoretisk sygeplejerske, hvis opgave det er at få kommunen til at smile. Vi har nogle ting, vi vil rent moralsk og etisk leve op til over for vores beboere, og det gør vi først. Så må vi se, så må det andet komme bagefter. Det må det gøre. Og hvis der er nogen, der kommer med bebrejdelser omkring det, så bliver vi nødt til at stå sammen og forklare, hvorfor vi træffer de valg. Jeg sammenligner selvfølgelig med det derhjemme, ikke? Og det vi bliver banket oven i hovedet med hele tiden, det er økonomi, økonomi og økonomi. Altså hun må jo tage dem et andet sted. Det går jeg og tænker. Hvor tager hun dem så? Så skal du tænke på, at når vi har så lidt sygdom, som vi har, så har vi ikke brug for vikarer. Og vi bruger aldrig vikarbyråer, som jo koster dobbelt så meget og kan halvt så lidt, fordi de ikke kender huset. Så der har vi også en masse penge at bruge. Personalefraværet på Lotte er jo faldet fra i hvert fald godt 14 til 4%, og så har den ligget mellem 2 og 4% i mange år. Og så var den så sidste år 0,83%. Er vi snart ved at være køre klar? En lille dut. Altid modstand, som hun siger. Men den værste modstand er ikke kommet indefra, men fra andre plejehjem. Jeg har mødt, at jeg måske er blevet frosset ud. Jeg har mødt modstand, folk, der pludselig har haft en mening om mig, uden at de nogensinde har mødt mig, eller er blevet ringet op og skældt ud, som jeg næsten ikke troede, det var rigtigt. Så er drømt det der, så sover du godt. Ja, det gør jeg sikkert. Fri mig for at skulle have alle dine knus, ikke? Og fri mig for nogensinde at være på plejehjem med Lotte, fordi når jeg ligger der og har fået et hjerteanfald, så kommer forstanderen bare og kysser dig på kinden og giver dig et knus og siger, nå, det er jo også synd for dig at holde dig i hånden, mens du dør af dit hjerteanfald. Det vil sige, at man mente, at man ikke kunne forene det faglige og det menneskelige. Jeg har mødt modstand på tidspunkter og på områder, som jeg i min naivitet blev utrolig overrasket over. Og jeg tror også, det er så simpelt, at man står på nogle litoer, man ikke er klar over, man står på. Og et af dem kunne måske være, at hvis det kan lade sig gøre at gøre det her, og det ser ud som om det er positivt, både for personale og for beboerne, og også for de pårørende, hvorfor er der så ikke mange andre, der gør det? Det bør gøre. Jeg hører samtidig nogle ting, hvor jeg tænker, at man var gammel og forstod, at man var en ældre byrde og plejekrævende. Jeg møder dem ikke plejekrævende, jeg møder plejetrængende. Nu skal I bare se her. Det er at behandle folk med respekt, så de kan bevare deres værdighed i hele livet, uanset hvordan de er kommet dertil. Det at vise ømhed og nærhed og medmenneskelighed, og så i øvrigt holde fast i den sunde fornuft, det burde ikke være så svært endda. Hvad hedder din kone? Det er en forandring, og så der kommer et kommer og et men. Så kan de i løbet af 10 sekunder komme med 10 grunde til, hvorfor det ikke skulle lade sig gøre. Men det handler overhovedet ikke om en tyre, om et hus fra 1898 eller 23 beboere. Det her, det kan man lave på 25 etage i et højhus. Det kan du lave i en bunkers under jorden, men du skal ville det. Og det vil sige, at du bliver nødt til at blive ved, også der, hvor det koster noget.